Jeg vil så, det her det er min nye blog, der hedder Søms blog. Det er så mig, der er søm, kan I nok regne ud. Jeg vil så fortælle jer så lidt om, hvordan man kan gå og lave her i fritiden. Man kan slå din kat, eller noget. Og hvad fandt min computer? I kan altid, det er sådan en lille blog, som jeg vil lave hver dag i det nye år. Det er faktisk rigtig nok. Hold nu kæft. Ja, min ven Anton er med i dag. Anton. Ja. Jens. Jeg vil lægge en ny video ind hver dag på tuben. Måske vil nogen sige, at jeg minder om ham der Ronny, men det jeg laver er altså fucking fake. Det jeg laver, det er real life. Pisces. Ja, jeg ved ikke rigtig, jeg kan fortælle jer nogle små fif, jeg kender så lidt, hvordan man tuner scooter, hvordan man laver, kender om til heksehyle, sådan noget i den stil. Ja. Den der, hvordan man skruer en pige der. Jo, jeg kan lige lave et afsnit om, hvordan man skruer en pige her. For det første, du skal have sådan et kamera her, så du kan sende sig billeder af dig selv. Det er meget vigtigt, for ellers skider de ikke med. De vil kun de der pop nexus boys, der ikke. Ja, og så du tager så den her pige, du flytter lidt med hjem, ikke? Så tager du de scooter på nederne, og så tager du hende med. Så kører det af sig selv, så tænder du scooteren. Ja, og så kører du lige gennem 3 mure. Det kan godt være, at scooteren er ødelagt der, og du ikke kan køre længere. Men fuck det. Så går du over til din moriker, eller du starter jo lige scooter, så går du over til din moriker. Bare lige de der 3 meter. Og så siger du så til mig og min klasse, vi skal have chips og popcorn nu, med. Og jeg har sodavand, ja. Og hvis du så siger, hold din kæft, så kan du lige 100 meter frem ud på den scooter der. Måske lige et par væg. Det kan godt være, at du vælger at slå dig så lidt, og scooter går i stykker, men ja, fuck det. Så gælder det bare om at gå tilbage til din mor og sige, hørte du ikke, jeg sagde, du skulle give mig sodavand popcorn med. Og chips. Jeg må krafte med altid en ting med. Og så møder hun bare det alvor. Og så skriger hun der, så går du op, og så flytter du videre med den pige der. Anton han prøvede det, han har skruet en mega lækker pige. Ja. Hun går bare op for 2 timer siden. Ja. Lidt nederen der. Ja, hvad kan jeg ellers sige? Og hvis der er en pige, du rigtig godt kan lide, og ringer og spørger om du kan være sammen, så siger du bare sådan, jamen jeg sidder lige og spiller FIFA, men jeg vil gøre alt for dig. Og så ved hun, så det er alvor, så ved du hende. Og hvis så du ikke gider at gøre, så siger du bare sådan, kan du være sammen, siger hun så. Så siger hun bare sådan, nej, jeg sidder og spiller FIFA, og jeg er bagud 8-0. Så ved hun fandme, at det er alvor, og så skal hun bare ikke ringe igen. Ja, men det er sådan, du skruer og afviser piger. Altid brug FIFA. Bedste skruetræk ever. Og det kunne jeg vist ikke være. Så ja, hvad har jeg med at sige? Vi ses. Lægger en ny video ind hver dag på tuben der. Vi bruger 1, 2, 3 Nexus forever. Eller jeg ved ikke helt, hvad den skal hedde nu. Eller hvad den hedder. Jeg kan ikke huske det. Jamen det var det. Næste afsnit vil jeg lære, hvordan man laver nytårskrudt. Om det er farligt krudt. Ja, det er jo ikke farligt. Vi ses. Husk at bruge min skruereplik, det virker altid. Og elsker alle haters. Ja, ham der Ronny, han kan bare fuck af, han er fucking fake, man. Det er mig, det er real. Ja, vi ses. Der var ikke så meget andet at gøre. Vi ses derude.